Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til en video, som jeg personligt virkelig har glædet mig til at lave. Det er altså, som I kan se på skærmen her, og som I selvfølgelig også kunne se på titlen, Kane, selveste Kane, Player of the Month Squad Building Challenge, som vi altså skal ind og lave her. Jeg kiggede sådan hurtigt på den og tænkte, okay, ved du hvad, jeg har faktisk nok spillere i klubben og nok coins liggende til at kunne klare squad building challengen, så jeg tænkte, hvorfor ikke bare lave en video af det, fordi der er sikkert mange af jer, der godt kunne tænke jer at se det, og jeg synes, det kunne være fedt faktisk også bare at lave den, også fordi de packs faktisk får for det. Er sådan rimelig okay, vi kan se, for sådan en premium jumbo guldpakke for den her, får en sjældent guldpakke for den her, får premium jumbo guldpakke for den her også, og så får du en premium guld spillerpakke for den her, så er det sådan, det er faktisk okay fine rewards. Så skal vi egentlig bare hoppe direkte ind til det. Vi har den første her light ud, som egentlig bare er en samling af de klubber, som Harry Kane har været udlejet til. Og den er super easy at klare faktisk, fordi der skal ikke være nogen rating på. Det eneste, du skal bruge, det er sådan spillere fra de fire klubber der, og så skal der bare være 100 holderen. Og så minimum én spiller fra ugens hold også. Så det kan du jo, altså det kan du lave super easy. Jeg har allerede en Millwall-spiller sat ind der, da jeg lige skulle tjekke, om jeg havde til det hele. Vi har Leicester City også, der har jeg også i hvert fald ved at Simpson, og han er englænder, så de linker også allerede op der, som sagt, det skal være 100 kemi. Det er sådan det eneste, der måske kan blive en lille bitte udfordring, men det tvivler jeg stærkt på, det bliver. Vi kan også kigge her, hvor det er lige 20, hvor vi har Norwich, der mener nemlig også, at jeg har okay, en okay samling spillere derfra, og hvis vi har nogen fra England, hvilket vi har her i Housen, så det er fuldstændig fantastisk. Så vi mangler en spiller fra Leighton Orient. Jeg har desværre ikke den spiller i klubben, men vi kan gå ud og købe en billet. Altså, fordi som sagt, der ikke skal være nogen rating på, så kan man jo bare bruge en eller anden random bronzespiller, som folk har pakket 1 milliard gange, som går for sådan 800 coins eller sådan noget. Så lad os lige hurtigt finde det. Først og fremmest i hvert fald, jeg mener, det ligger i den fjerde bedste række. Ja, det gør de også der. Lad os se, om vi kan finde nogen fra England. Jeg ved ikke, om prisen stiger en lille smule på grund af det. Det finder vi i hvert fald ud af. Lad os prøve at se her en gang. 1300 coins har vi det til. Ja. Det passer mig helt fint. Vi gør det sådan i hvert fald. Så lad os sætte de spillere ind. Først og fremmest. Fordi så hvis vi alligevel bare kan køre englænder næsten hele vejen rundt, så skal vi bare lige ud og have fundet den ene ugens holdspiller, der skal være på. Og jeg tror måske nok, at prisen på dem er steget en lille bitte smule, men ikke noget, som vi ikke kan klare i hvert fald. Lad os sige det sådan. Så lad os lige kigge, hvordan vi først og fremmest skal gøre det her. Det kunne være endnu federe, hvis vi faktisk kunne finde en engelsk, en billig engelsk, ugens holdspiller. Men lad os lige kigge på det i hvert fald. Vi finder spilleren fra Leighton Orient. Vi har ham liggende her. Sætter ham op på toppen. Bum. Så lad os gå ud på transfermarkedet og se, hvad vi kan finde af ugens holdspillere. Alright, så noget af det billigste, jeg så fandt, det er nogle af de her angriber til 11.000 coins, og det passer mig faktisk meget fint, hvis vi kan tage for eksempel ham her nu. Jeg håber jeg så på, at han ikke er blevet købt. Han er så blevet købt, så det der, det var fuck sick. Okay, vent lidt. Jeg vil gerne lige se, om jeg stadig kan finde ham, fordi det vil passe perfekt, fordi han er fra CA, han er italiener. Angriber, så han vil være mega nem at linke op med. Men lad os lige prøve at se, hvis vi nu lige gør sådan her, vi kunne sikkert finde ham. Ja, der kan du endda finde guldinforms, altså, så lad os sige, det er rimeligt i hvert fald. Lad os købe ham her, tilføje ham til klubben med det samme, og der er altså den ene informspiller, vi skal have, fordi som sagt, så hvis vi bare kører fuld engelsk over på den ene side, og så kører vi med, hvad hedder det så, italiensk over på den anden side. Okay, så vi gør det sådan her, jeg kan faktisk bare nøjes med at sætte en ikke-italiensk højre midt over på venstre midt, fordi det går næsten alligevel op. Og heldigvis så har vi også, jeg vil lige hurtigt ned og kigge, om vi havde en engelsk målmand fra den tredje bedste engelske række. Og det havde vi altså, så han linker op med ham her også. Og nu mangler vi bare to kemi, og det kan vi altså få ved at sætte en spiller ind her på højre midt, som linker op til, hvad hedder det, angriberen heroppe, Ainsworth, som er... Er han ikke den ældste spiller i spillet faktisk? Det tror jeg næsten. Han er fra 1973. Bliver intet mindre end 45 år i år. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Men okay. Går over tilbage til single player. Ind på Harry Kane. Light ud. Højre midt fra
engelske League 2. Og bum, vi har altså klaret den første her. Så vi springer med det samme til den næste her med Spurs. Det er en, jeg faktisk var ude og kigge på allerede i går. Jeg var allerede ude og... Hvad hedder det så? Jeg var allerede ude og investere i en spiller i går, fordi du skal have 6 Spurs-spillere. 5 af dem skal være sjældne, og så den sidste skal være fra ugens hold. Der skal heldigvis ikke nogen rating på, de skal altså bare være guld. Og så skal de alle sammen bare have, hvad hedder det, 10 kemi. Og det får de automatisk, når du sætter dem ind. Hvis det er på de rigtige pladser selvfølgelig. Så lad os først og fremmest tage Spurs. Den jeg var ude og købe, det var altså Inform Dele Alli. Han var den billigste, jeg kunne finde. Jeg ved ikke, om han er stedet. Jeg købte ham for 171k, og du kan se, du kan få ham til 160k, nogenlunde det samme nu her. Så det er faktisk det eneste, der sådan rigtig gør squad building challengen dyr. Så sætter vi Carroll ind her igen, fordi jeg skal give nogle rating på. Eller, nej, men de skal være guld. Fuck sake, det har jeg ikke lagt mærke til. Nå, så det vil jo faktisk sige, at vi skal ud og investere i de 5 andre sjældne Spurs-spillere. Og det er jeg faktisk lidt bange for, at godt kan blive dyrt. Alright, så det var i hvert fald en lille smule dyrt. Jeg var meget hurtigt lige ud og kigge på, hvad vi havde at gøre godt med. Det lykkedes mig at finde nogle af spillerne, der faktisk er overraskende billigt, men der var også nogle af dem, der var sådan lige okay. Så vi købte i hvert fald Lamella, Wanyama, Nkudu, Dier og Eriksen. Så det jeg godt ved, der er først og fremmest ved det ved Eriksen, det er, at vi har allerede nok midtbanespillere i forvejen til, at Eriksen kunne være derinde. Det jeg kommer til at gøre ved det i stedet for, det er, at jeg kommer til at konvertere Eriksen til angriber. Det er lidt billigere for mig, fordi jeg allerede har sådan positionsskiftkortene i klubben i forvejen. I stedet for at jeg skulle ud og give 9.500 coins for Harry Kane, så kunne jeg nøjes med at give 6.000 for Christian Eriksen. Spar mig en lille smule coins. Og det er egentlig bare hans position sammen med Dele Alli, der skal ændres. Og så er den her squadbuilding challenge også klaret. Jeg ved ikke, om vi har alle positionsændringskortene, men det finder vi i hvert fald ud af. Vi kan starte med at se, har vi CM til COM? Jeg tror desværre dårlige nyheder. Har vi ikke. Okay. Så den skal vi i hvert fald først og fremmest ud af, hvis det er. Det var egentlig også bare dumt, at jeg ikke købte ham som COM til at starte med, men det lagde jeg ikke lige mærke til. Vi har i hvert fald den ene, vi har, det er CF til angriber, så vi skal bare ud og investere i 2 positionsskiftskort. Således skulle vi altså være ved at være klar her. Christian Eriksen ændrer ham fra COM til det, jeg hurtigt egentlig bare gjorde, det var, at jeg bare solgte min CM-version af Eriksen, som jeg lige havde købt. Og så købte jeg bare hans CM-version til samme pris. Jeg ved godt, at jeg alligevel mister en lille smule på grund af EA-tags, men det er stadig ikke så meget som... Altså, jeg sparede stadig coins i forhold til, hvis jeg skulle ud og købe det rent faktisk en sjældent angriber fra Spurs netop. Harry Kane. Så vi konverterer ham her, COM til CF, og derefter CF til angriber. Jeg ved ikke, om vi har CM til COM til Alli. Det kan vi i hvert fald lige hurtigt finde ud af. Nej, det har jeg jo så netop ikke. Fuck. For det var jo så den, jeg manglede til netop Eriksen. Well. Kan vi vide, hvad den går for? Okay, den er heldigvis ikke så dyr, så den kan vi også sagtens lige købe af det samme. Så lykkedes det endelig. Nu skulle vi rigtig gerne være der. Alli. CM til COM. Bum. Du er blevet ændret, min ven. Og vi har altså nok kemi på holdet. Det lykkedes. Men okay, vi kan se. Først og fremmest Christian Eriksen købt for 7.300. Og så lige, hvad hedder det, 1.000 ekstra for at ændre ham til angriber. Købt Anli for 171k. Og så også igen sådan 500-600 coins for at ændre ham. Købt Dier for 900 coins. Det er ikke særlig, hvad hedder det, slemt. Det samme med Wanyama 2200. Lamella 4K var den eneste, der rent faktisk var sådan lidt dyr. Og så Nkudu til 950. Så det er faktisk sådan overraskende billigt. Det eneste, der rent faktisk gør den her dyr, er netop, at du skulle have en Spurs inform. Så ja, sådan er det. Vi indsætter altså truppen, og vi er her med halvvejs. Så det her er en, jeg tænker, der godt kunne komme en lille bitte smule problemer med. Præcis 3 Stoke-spillere, præcis 1 Middlesbrough-spiller, det vil sige, at der skal være 82 vurderinger også. Det vil sige, vi skal altså ud og investere i nogle af de her lidt dyre, lidt højere-rated spillere fra de klubber der, som højst sandsynligt allerede er blevet price-fixed for længst. Max 4 spillere fra den samme liga, så det giver jo meget mening, at de første 4 spillere er fra Premier League. Og så kører du et eller andet hybrid på resten af pladserne. Det skal heldigvis kun være 90 holderen, så det kan man sådan ligesom... Det er i hvert fald en lidt positiv ting, og så 1 spiller fra ugens hold igen. Så jeg vil i hvert fald først og fremmest starte med at kigge på, hvad har jeg af spillere fra... Først og fremmest Middlesbrough. Der har vi Ramirez og... Bardagan, men Bardagan er højst sandsynligt for lavrated. Ramirez er fint nok. Stoke City
Harvey Butland, han er rigtig vigtig i hvert fald. Allen behøves vi... Jo, der skal være tre spillere fra. Ja, okay. Problemet ved at gøre det på den her måde her, det er, at de her fire Premier League-spillere skal jo meget gerne helst linke op. Så det kan vi få rigtig store problemer med, faktisk. Men Jack Butland passer i hvert fald rigtig fint den først og fremmest. Okay, så jeg tror desværre faktisk, at vi her kan støde på vores største sådan store udfordring. Det er altså fordi, jeg kan godt være, at jeg har fundet spillere fra alle klubberne nu, men det kan godt blive lidt svært, det der med rating. Det kan virkelig gå hen og blive en udfordring i hvert fald. Som I kan se her, så har jeg altså fundet de her fire spillere, som vi skal bruge. Ratingen er sådan okay, men måske ikke helt godt nok. Det min tanke, det er i hvert fald, at fordi Espinosa på ingen måde kan få fuld kemi overhovedet, jeg kan ikke bruge andre kolumbiske spillere rundt omkring ham, fordi det er ikke simpelthen bare ikke højt nok rated. Så han må være der, vi slækker lidt på kemien, hvor vi så siger, okay, det er derfor, det kun bliver 90. Hvis at rating ikke er god nok, og vi mangler den ene Team of the Week-spiller, så kunne jeg finde på at gå ud og købe Inform Shawcross, som jeg faktisk passer rimelig godt til, men det vil jeg tage til den tid i hvert fald. Nu er det sådan set egentlig bare, at jeg vil finde nogle af de højst rated spillere, jeg har i hele klubben, og så bare fyre dem ind på resten af pladserne. Okay, så jeg sidder her lige nu, og jeg tænker faktisk, at det her, det er en okay, fornuftig og billig løsning. Så det jeg faktisk egentlig bare har gået med, det var, at jeg kiggede sådan, hvad havde jeg af højrated spillere i klubben. Jeg havde først og fremmest to sådan okay højrated spillere fra den spanske liga, som var franskmænd, hvilket vil sige, at der er et perfekt link mellem de franske spillere der, plus du kan få Nasri ud på venstre med, som giver fuld kemi, og som også er okay højrated. Det samme med Nsonchi, begge to trofisk rated præcis det, de skal være. Og så er jeg egentlig bare linket op til Inform Gumi, så han er den ugens holdspiller, vi skal bruge. Og så går han ned og linker op til noget Draxler og Lukas nede midtbanen her. Og det går faktisk 100 lige præcis op, fordi du skal bruge 90 holderen. Når jeg sætter de 5 spillere ind her, så kommer det til de 4 her. Nsonchi, Draxler, Lukas og Gumi, de kommer til at få minus 4. Eller de kommer til at få minus 1 hver, det vil sige minus 4, det vil sige 91 i holderen får vi altså lige præcis. Så det er faktisk en okay løsning, og jeg tænker egentlig bare, at jeg skal ud og have fat i spillerne med det samme. Og bum, således er vi altså færdige. Og det var virkelig overraskende billigt. Lykkedes man der at få den upgraded version af Nsonchi bare endnu bedre. For sølv 1600 coins, så købte vi Nasri for 1600 også. Købte Lukas for 3400. Draxler for 2900. Og Inform Gumi for 13500. Virkelig, virkelig, virkelig billigt. Under 20 kr, jeg klarer den her på. Det var jeg virkelig positivt overrasket over, faktisk, så ja, det må jeg sige. Den synes jeg i hvert fald, den formodede jeg virkelig at løse på en smart måde. Så ja, vi har altså den sidste her, som godt kan blive en udfordring. Der skal altså være max 8 sådan helt almindelige, sjældne, guldspillere skal det gerne være, fordi det skal være 84 vurdering, og så skal der være 90 holderen. Det vil sige, at de tre sidste kort skal altså være andet end, end bare almindelige guldspillere. Det vil sige et eller andet specielt kort, vi har liggende i klubben, og der ved jeg i hvert fald, at jeg har en masse. Nu ved jeg ikke lige, hvorfor den gik over på det her holderens fokus, men okay. Vi kan se, at jeg har en masse låste kort i klubben, for eksempel hvis vi går herover, der er jamen jeg kan jo både bruge, altså, Dahoud, som er låst, som jeg aldrig nogensinde kommer til at bruge. Ayu vil være rigtig god at bruge, for eksempel. Jeg kunne samtidig smide Smalling, så kunne han måske gå efter et lidt Premier League hold, men i hvert fald, jeg vil lige holde tæt kig på det. Alright, så ved den sidste squad building challenge her, har det altså også lykkedes mig at finde løsningen på det. Så, som I kan se her, den måde jeg kommer til at gøre det på, det er de tre sådan specielle spillere, jeg kommer til at bruge det. Først og fremmest ham her, Ayo, det var ham, jeg fik for at klare den der afrikanske, der var på et tidspunkt, hvor du var garanteret på at få en man of the match fra den afrikanske liga. Eller sorry, ikke fra den afrikanske liga, fra den afrikanske Cup of Nations, som der var. Så ham gør det ikke det helt store ved at tabe. Vi har også Cavani her, en spiller, jeg sådan egentlig brugte ikke okay mange coins for, men alligevel sådan, jeg tror, det var alligevel sådan 20-30 kunne jeg have brugt på ham.
Men det er sådan set fint her, fordi det er et kort, jeg aldrig nogensinde kommer til at bruge. Ikke lige så meget, som jeg vil komme til at bruge Harry Kane. For hvis man tænker på den måde, sådan byttehandel, synes jeg faktisk, det er okay. Og så har vi altså også som den sidste hernede, Gareth Barry. Det var en spiller, jeg ved, jeg brugte rigtig mange coins på, fordi at der var så stor en price fix dengang, hvor man lavede ham. Og det var også sådan det første rigtige SBC-kort, der kom ud, der var rigtig stor hype omkring ham. Men igen, altså når man tænker over det, det er de her tre spillere, jeg bytter for Harry Kane-kort, som jeg kommer til at bruge 1000 gange mere end alle de her kort samlet overhovedet. Jeg ved godt, jeg har brugt Gareth Barry mange gange, men de fleste gange, hvor jeg har brugt ham, det er egentlig bare fordi, at jeg havde ham, og så har jeg bare smidt ham ind. Altså, jeg kunne jo lige så godt have smidt Eric Dier derned, eller Wanyama eller sådan noget, og have gjort præcis det samme job. Måske endda bedre end Gareth Barry. Det er lidt en skam, fordi jeg samler selvfølgelig på de her SBC-kort, men når man sammenligner dem, de tre der mod Harry Kane, så tror jeg godt, jeg ved, hvilken der er bedst. Men i hvert fald, vi mangler de 5 spillere, der vi skal ud og købe, så lad os bare få gjort det med det samme. Og således er vi altså næsten done. Der er lige en enkelt ting, der kan ændres. Det er altså bare lige positionen på enten Gareth Barry eller Deulofeu. Det er lige meget. Jeg tænkte bare lige hurtigt at tjekke, hvad for en af positionsskifterne, jeg har mange af. Vi kan se, at jeg har 5 styks af dem fra højre midt til højre vinkel. Så lad os egentlig bare skifte den. Deulofeu får altså lige den, hvad hedder det, sidste kemi med, hvilket betyder, at vi har klaret den her squad building challenge. Ikke bare den her sidste squad building challenge. Vi har klaret hele Harry Kane squad building challenge samlet. Lidt en skam, hvis vi farvel til i hvert fald Gareth Barry en lille smule, vil jeg sige, fordi det er sådan et kort, jeg alligevel holder lidt nært, fordi det var faktisk den første, jeg sådan lavede. Men okay, altså, hvis jeg kan spare sådan 20.000 minimum coins på det, så har jeg det helt fint med det, fordi det er ikke lige noget, jeg kan finde frem sådan der. Cavani igen, som sagt, jeg har det okay med, jeg slipper lidt af, jeg slipper af med ham, fordi altså, jeg får Harry Kane i stedet for, altså det er meget angriber, og Ayu kommer jeg aldrig nogensinde, har jeg aldrig nogensinde kommet til at bruge alligevel. Så vi kan altså se samlet, jeg har brugt, jeg ved ikke helt, hvor mange coins jeg har brugt, fordi der har selvfølgelig været de her informs, jeg har købt her, det har kostet lidt coins, men ellers er det jo faktisk mange af dem, sådan jeg har købt til, altså mange af spillerne ud over informs har jo måske været 20k samlet, og så har der været sådan 15k på en inform der, 12k på en inform der, og så har der egentlig også været 170k på den der Harry Kane, eller hvad hedder det, Dele Alli inform, man skulle bruge til den med Spurs. Og så har der så været de resterende Spurs-spillere, som har kostet måske også 20k i sig selv. Så det har ikke været meget mere end 200k, jeg faktisk har brugt på at klare den her squad building challenge. Og når man tænker på, at jeg får et 91-rated Harry Kane-kort, for lad os sige 230k, og den er en rating højere end hans tredje eller fjerde inform, eller whatever, som går for 300k, så vil jeg sige, at det er rimelig godt givet ud. Men i hvert fald, vi kan se, at vi indsender truppen, og vi har altså klart squad building challengen. Harry Kane er altså hermed i klubben. Modern spiller i PL, klart Harry Kane, 91 rated, sindssygt kort. Lad os bare lige hurtigt sige, sindssygt kort. Kiksal! Nej, lige meget. Men vi kan altså se tilføje det til klubben, og vi har altså også lige 4 packs, vi skal ind og åbne, så lad os gøre det med det samme. Starter med den første her premium jumbo guldpakke. Lad os se, hvad vi får. What the fuck, man? Well, det var skrald. Ja. Yeah. Giv mig det i klubben. Ikke virkelig ikke noget specielt over de her packs overhovedet, men sådan er det i hvert fald. Kviksel er resten, og vi er altså left med blot 18.000 coins. Jeg sad altså med sådan omkring 250k, eller 200k faktisk, i går. Og så solgt et af mine trupfinanskort og chemistanskort for at få råd til at lave den her skoldbilling challenge. Men jeg vil i hvert fald sige, det har højst sandsynligt nok været det værd. Udover det, så er der faktisk ikke rigtig end at sige en tusind mange gange tak, fordi I så med os. Det var altså lidt en længere video det her, jeg kan også se, I har optaget i. En halvanden time har jeg optaget i. Så det tog lidt tid det her, lad os sige det sådan i hvert fald. Men ja, jeg håber selvfølgelig som altid, at det er en ny video. Hvis I har, så glem selvfølgelig at gå ned og smide like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.